Josmita. Hvad? Det var vores navn, og der fandt jeg lige på det. Vi har vores reporter Lizzie, og jeg hedder Oli, og hun hedder Katty. Jeg kan godt snart snakke. Eller hun hedder også Ridi. Og vi vil... Ridi, hun hedder Ridi. Og vi vil... vil du se over? Nej, det vil du ikke. Godt. Og vi ser... og vi vil lege vild med dyr i dag, og der kommer et lam. Simpelthen. Hov! Der kommer en meget sjælden fisk her. Og og min reporter Elisabeth... Se, der er en sommerfugl. Min reporter vores reporter Lizzie vil gå hen og drikke vandfaldet. Flyt dig lige. Rita flytter. Smager det godt, Elisabeth? Okay, det er sådan lidt syret, ikke? Og så går jeg... og nu vil jeg... nu vil jeg læse en bog. Haps, sagde hvor blev den lille gris bange. Lille blev så bange, at den tissede i kruset. For den var en rigtig lille gris. Og så sagde den, nej, du skal ikke æde mig. Jeg smager slet ikke godt. Du kan heller ikke spise græs. Det smager så godt.